I den her video skal vi se på nogle af de kommandoer, man bruger, når man laver simulering med regneark. Det regneark, jeg har her, er Excel. Kommandoerne er de samme i de fleste regneark. I regnearket, jeg har her, der har jeg simuleret terningkast med en almindelig 6-sidet terning. Og når jeg opdaterer mit regneark, så gentager jeg 1000 kast med terningen og tæller op, hvor mange 1'ere, 2'ere, 3'ere, 4'ere, 5'ere og 6'ere jeg får. I det andet regneark, jeg har her, der har jeg simuleret, hvor mange killinger 10 forskellige katte får. Og når jeg opdaterer regnearket, så kan jeg se, at hvor mange gange kommer der færre end 4, hvor mange gange kommer der 4, og hvor mange gange kommer der flere end 4 killinger. Nu skal vi prøve at se på nogle af de grundlæggende kommandoer, man bruger, både til at simulere og til at optælle data. Nu vil jeg prøve at vise dig, hvordan du kan lave simulering ved hjælp af kommandoen slump mellem. Slump mellem er en kommando, som vi kan bruge til at få regnearket til at vælge et tilfældigt helt tal i det interval, vi angiver. Jeg vil lave simulering af kast med en 6-sidet terning. Jeg skriver i inputfeltet lige med, så starter man jo formler, og så skriver jeg slump. Går i gang med at skrive, jeg behøver ikke at skrive det færdigt. Der kommer 2 kommandoer frem, slump eller slump mellem. Den jeg skal bruge her er slump mellem. Så den dobbeltklikker jeg på. Så står der mindst semikolon størst. Og her skal jeg skrive det mindste heltal, der skal være, det er 1 semikolon, og det største heltal, det er 6. Hvis det nu var et kast med en 10-sidet terning, så kunne jeg skrive 1 og 10. Eller en 4-sidet terning kunne jeg skrive 1 og 4. Hvis det var en 12-sidet, kunne jeg skrive 1 og 12, osv. Jeg trykker lige enter en gang. Hvis jeg opdaterer regnearket, det kan vi lige vende tilbage til, hvordan man gør, så vil I se, at der kommer forskellige kast med terningen. Jeg kopierer den her celle ned til 1000, A1000, sådan at jeg får 1000 kast med terningen. 1000 har vi der, sådan. Nu har jeg 1000 simuleringer af kast med en 6-sidet terning. Og hvis jeg opdaterer regnearket, så får jeg 1000 nye. Det er jo en ret stor mængde data, som kan være lidt uoverskuelig at tælle op. Simuleringen er en ting. Nu mangler jeg at ordne, organisere og få et overblik over mine data. I første omgang så laver jeg lige en tabel, så jeg kan få talt op. Jeg skriver antal her. Og så har jeg 1'ere, 2'ere, 3'ere, 4'ere, 5'ere og 6'ere, jeg gerne vil have talt. Til at tælle, så skal jeg bruge dels en kommando, og jeg skal vide noget om at låse cellereferencer. Jeg starter lige med kommandoen, den hedder tæl hvis. Så jeg går i gang med at skrive tæl. Jeg kommer ikke så langt, så kommer der nemlig forslag. Ja, der er en, der hedder tæl hvis er. Jeg vælger tæl hvis her. Dobbeltklikker på den. Så skal jeg angive et område. Og det kan jeg gøre på flere måder. Jeg kan klikke på området og markere det. Det er ret meget at markere 1000 celler, så jeg vælger en anden løsning, men bare skrive det. Jeg ved, at det er fra A1, og så sætter jeg et kolon, og så er det til A1000. Så markerer regnearket det selv. Det her område, det skal jeg bruge hver gang, jeg skal tælle noget op. Så derfor så skal jeg låse cellereferencen. Og man låser cellereferencen ved at sætte dollartegn på A1 og A1000. Og det kan man gøre ved at trykke på F4. På nogle PC'er skal man trykke FN, F4. Se, der kom dollartegn på A og 1000. Jeg går lige tilbage til den her og trykker F4. Sådan der. Nu er der dollartegn både på A1, A og 1000. Det betyder, at cellereferencen er låst. Jeg skal nok vende tilbage til, hvorfor jeg gør det. Så skal jeg sige, hvad er det, den skal tælle? Hvad er kriteriet? Ja, det er vist en 1'er. Og jeg skriver ikke 1, men jeg klikker herude, hvor jeg har skrevet 1. Så den skal tælle, hvis der er noget i det her område, der er lige med den her værdi. Der var altså 170 1'ere. Nu kopierer jeg min formel her. Og lige om lidt, så giver det mening, hvorfor jeg låste cellereferencerne. Jeg prøver lige at gå ind i række 2 her. Og hvis jeg lige trykker på F2, så kan jeg se, hvad formlen er. Tæl hvis, og nu kan jeg se, hvorfor jeg låste. Det er samme interval igen fra A1 til A1000, er lige med den værdi, der står i C5, altså herude. Og det samme gør sig gældende i de andre formler. Jeg kan tjekke, om den har talt alle ved at lave en lille sum herunder. Det skulle gerne give 1000 jo.
Det gjorde det. Så her kan jeg se fordelingen af 1'ere, 2'ere, 3'ere, 4'ere, 5'ere og 6'ere som en tabel. Og hvis jeg ønsker det, kunne jeg lige lave et diagram. Det tror jeg lige, jeg gør hurtigt. Det er rimelig nemt. Indsæt et søjlediagram eller stolpediagram, om jeg vil. Og så prøver jeg at se nu, når jeg opdaterer regnearket, så opdaterer den alle 1000 slag. Det med at opdatere regnearket, det kan man gøre lidt forskelligt. Jeg synes, det nemmeste er at trykke Ctrl-R. Hver gang jeg trykker Ctrl-R, så opdaterer den regnearket. Man kan også bruge F9. På nogle maskiner er det FNF9. På en Mac kan man trykke Command-R. Nu har du lært de grundlæggende teknikker i at lave simulering ved hjælp af slumpmellem, og du har lært at tælle data op ved hjælp af tæl hvis, og det her med at låse cellereferencer. Jeg har lavet den her simulering på terningkast. Det kunne have været kugler, hvor man havde 6 kugler, og 2 af dem er hvide, 2 af dem er røde, 2 af dem er blå. Så kan man sige kugle 1 og 2, kugle 3 og 4, kugle 5 og 6, og så tæller man op, hvor mange 1 og 2'er, det var de hvide, 3 og 4 og så videre. Så der er mange måder, du kan lave dine egne simuleringer, hvor du bygger videre på de her teknikker. Rigtig god fornøjelse med arbejdet.